Det bliver officielt min video nummer 100 på YouTube. Jeg vil gerne dele, at jeg er i gang med at lave en lille serie. Jeg har her på YouTube i den seneste stund uploadet alle de mest populære videoer, jeg havde på TikTok. Det er fordi, jeg er så småt ved at stoppe på TikTok. Planen er at rykke hele lortet over på YouTube, og så fortsætte her 100%. Og her vil jeg lave nogle nøjagtigt det samme, som jeg lavede på TikTok. Sketches og ja. Og ja, så den ene ting, jeg har overvejet. Hver slutning på måneden, så vil jeg komme med en blog, der hedder Drømmejagt og farlivet. Jeg har lavet den før i short version, nu kommer jeg til at lave den lang version også. Så vil jeg ikke sidde og brokke mig over, at langt de fleste, der kigger med på kanalen, de ikke abonnerer på kanalen. Jeg vil derimod vælge den om at sige tak til de 100 og nogle af 50, der følger med. Men hvor vil jeg egentlig blive glad, hvis I rent faktisk abonnerer. Likede videoerne, skrev en fed kommentar, delte videoerne. Jeg sad faktisk kun her og filmede den her short her, fordi jeg ville gerne have, at min video nummer 100 her på kanalen skulle være lidt speciel. Nu vil jeg gå i seng, for jeg er træt. Husk nu at abonnere på kanalen, jeg vil blive så glad for det. Og jeg håber på, at vi kan nå at ramme 250 i det her år, og i hvert fald 500. Nu vil jeg blive glad, hvis vi kunne ramme 500 abonnenter i år. Husk at abonnere på kanalen, det er gratis. Vi ses i næste video.